Hej, det er Anja Boldbjerg. Jeg vil lige fortælle lidt om min primære rolle på Caminoturen. Jeg er personlig træner og har arbejdet med træning i hele mit voksne liv. Og som nogen måske kan huske noget om, så har jeg konkurreret i verdenseliten i skisport. Jeg har vundet en World Cup i pukkelpiste og stået i 2 olympiske finaler. Og siden så har jeg hjulpet flere andre atleter med til OL ved at stå for deres fysiske forberedelse. Super. Det at få sin krop og sin selvtillid tilbage efter skader har været en rigtig stor del af det. Og det er nok der, jeg har forstået, hvor vigtigt det er at pleje både fysik og tanker, hvis man vil have det bedste ud af det. Det var også på den måde, tror jeg, at jeg senere kunne bruge det, jeg havde med mig, af både godt og ondt, til at kunne vende tilbage til verdenseliten og få lidt af en bonuskarriere, vil jeg sige, på Freeride World-turen, som er en anden form for skiløb. Der var jeg næsten blevet 40. I dag er en stor del af mit arbejde at hjælpe virksomheder og travle erhvervsfolk med at få de forskellige dele af sundhed lejet lidt ind på dagsordenen i hverdagen. I erhvervslivet der er man nemlig også blevet opmærksom på fysikkens betydning for præstation og velbefindende. Annette og jeg arbejder med den her fysisk-mentale symbiose på de temature, vi laver. Og vores ture de har alle det til fælles, at de bygger på de samme principper, som når en eliteidrætsudøver tager på træningslejr. Det vil sige, at de tager dig ud af hverdagen til nogle rammer, som ikke bare tillader dig at fokusere på noget specielt, du gerne vil arbejde med, men også gør det lettere. Missionen med vores træningslejre, det er at hjælpe dig med at frigøre ressourcer på begge fronter med nogle simple værktøjer. Og ved at øge din bevidsthed og din selvindsigt fysisk og mentalt, der kan du faktisk gøre dine energikilder mere vedvarende og produktive, i stedet for at spilde dem på fjollede ting, eller hvad der er værre, og lade dem forurene dig. Og det er virkelig centralt, når man arbejder med elitesportsfolk, hvor man jo skal have det bedste ud af dem, og hvorfor skulle vi så ikke have gavn af det? En vandretur på Caminoen er ikke bare smuk og historisk, selvom der er jo millioner, der har trampet den her samme sti her før os, og fået sat tankemøllen i omdrejninger og er blevet konfronteret med fysiske udfordringer. Men det vi tilføjer på vores tur, er specielt professionel input til at gøre dine tanker mere produktive og få din fysik til at arbejde for dig, og ikke imod dig. Annette hun vil stille de konstruktive tankeopgaver, og jeg vil komme med indspark til fysikken. Jeg vil give dig nogle simple fysiske tricks, som har indflydelse på din selvopfattelse og på det, du kommunikerer til omverdenen. På turen vil der også være mulighed for at diskutere dine personlige fysiske mål eller udfordringer med mig. For hvis du har det som de fleste andre, så er der sikkert noget, du gerne vil ændre på. Måske har du nogle skavanker fra en gammel skade, som begrænser dig. Og få defineret konkret, hvad det er, du gerne vil opnå og arbejde videre med, når det er, du kommer hjem. Det er det, der kan være så svært at give sig tid til i hverdagen. Og det er der, en træningslejr kommer ind. Jeg glæder mig selv utrolig meget til turen, og hvis du synes, det lyder som noget for dig, så synes jeg, du skulle tilmelde dig i dag og få bestilt flybilletter i god tid. Hvis du stadig er lidt i tvivl, så kan vi bare sige, at alle er velkommen, og det mener vi virkelig. Så vil turen nok især være relevant, hvis du gerne vil slå autopiloten lidt fra og tage nogle ting op til revision. Du er måske ikke lige den, der sætter dig ned af dig selv og får mediteret, og det kan endda være, at du er lidt superaktiv, og at hverdagen den har det lidt med at diktere dine prioriteter i stedet for omvendt. Modsat så vil det også være relevant for dig, hvis du måske netop synes, du har brug for at rykke dig rent fysisk. Det har måske stået stille lidt for længe i dit liv, og det vil du gerne ændre på. Men du behøver ikke nødvendigvis at kaste dig ud i faldskærm, eller gå i ashram i Indien, for at komme ud af komfortzonen, du ved, derude hvor man rykker noget. Til gengæld
så er turen nok ikke noget for dig. Hvis du ikke gider bo primitivt, eller slæbe din egen rygsæk i 5 dage, eller selvfølgelig hvis din læge siger, at det ikke er en god idé at tage på 5 dages vandring. Men det er vist det eneste grund, jeg kan finde til ikke at skulle tage med. Så jeg vil se frem til at møde dig i Sarria. Og i mellemtiden, så kan du jo holde kontakten via vores Facebook-side. Eller hvis du har nogle spørgsmål, så er du altid velkommen til at sende mig en e-mail. Tak for din opmærksomhed for nu. Ha' det rigtig godt. Vi ses. Hej hej.